Jeg hedder Lene Nørmøller, og jeg har Gavlhuset, som er en hobbybutik, som ligger ved afkørsel 33, lige ved motorvejen, som lige er hernede. Og jeg har haft et samarbejde med den bitte tømrer nede fra Terndrup, som jeg har været rigtig glad for. Jeg ringede til Christian, og han kom herud, og jeg sagde til ham, at jeg skal lave en ny facade. Er du frisk på det? Inden der gik ret lang tid, så kom vi til at snakke om udvikling og helt om, hvad jeg har lyst til om 10 år. Og han greb det hele. Alle de bolde, jeg har, dem greb han. Det, som den bitte tømrer han har lavet for mig, det er, at han har lavet nye trægulv ude på mine værelser. Så skulle jeg have renoveret facaden, og den oprindelige plan var egentlig bare, at det var herfra og derhen til. Men det eskalerer jo fuldstændig, og gud hvor blev dyr. Men det er jo flot. Jeg kunne jo ikke stoppe hen ved enden, det kan du jo også godt se. Jeg var nødt til at køre hele vejen rundt. Jeg vil rigtig gerne give de bedste anbefalinger til den bitte tømrer. Og nok noget af det, som man ikke tænker over, men som er rigtig meget værd, det er, at de har det hele under et tag. Så jeg har de varmeste anbefalinger.